Tidernes Fornøjelse. Hvorfor har I fået det? Hvorfor blev det lige det navn? Jamen, hvis du nu ser, vi er 5 dejlige store gutter. Vi har lige stået og vejret os derhjemme. Og vi har 2 med på dispensation. Det er derfor, at vi kun er os 3 her. Fordi for det første, så da vi fandt navnet, der gik den sidste pige ud af bandet. Vi havde altså 2-3 piger med, men de forlod så bandet af en eller anden mærkelig årsag. Det skal jeg så ikke komme nærmere ind på. Men så vejer vi os jævnligt også, fordi det drejer sig om at holde vægten ved lige. Vi må ikke være for smukke, vel? Så de 2 Lorentzener der, som ikke må være med i indslaget lige her, de er jo med på dispensation. Så piger, de har jo det der med, at de skal være lige så tynde, som jeg ved ikke, ligesom mit lår eller sådan et eller andet. Og det kan vi 3, det kan vi altså slet ikke hamle op med, det der. Nej, det kan jeg godt se. Ja, kan du? Der var et kriterie før i tiden, at for at være med, der skulle man veje 100 kilo, og det er vi de eneste 3, der gør det. Derfor de 2 andre ikke med herinde. For jeg ved, jeg kun er Viras vinterven. Da sommer er der fyldt med andre mænd. Men jeg ved, hun eler kun er min. Indtil byens knopper springer ud igen. Vera er en pryd for vores by. Hos herre har hun fået mægtigt ry. Hver sommer finder nye hende sig. Men om vinteren er jeg byens seneste dreng. For jeg ved, jeg kun er Viras vinterven. Hver sommer er der fyldt med andre mænd. Men jeg ved, hun helt og kun er min. Indtil byens knummer springer. Og når det først er startet med at sne, så er der ikke mange mænd at se. Så ved jeg, at Vera kommer til min gård. Det bliver vår. For jeg ved, jeg kun er Viras vinterven. Hver sommer er der fyldt med andre mænd. Men jeg ved, hun helt og kun er min. Indtil byens knopper springer ud igen. For jeg ved, jeg kun er Viras vinterven. Hver sommer er der fyldt med andre mænd. Men jeg ved, hun helt og kun er min. Indtil byens knopper springer ud igen. Gracias.